Hej, jeg hedder Dennis. Jeg er blevet en del af Shiokan og kommer til at køre børnehold, hvor jeg skal køre koreansk selvforsvar. Hej, mit navn er Inger. Jeg er indehaver af Shiokan, som er et center her i Høre, der går ud på, at man kan træne på tværs af vores indtil nu 23 hold, samt ubegrænset træning i vores lækre fitnesscenter. Vores forskellige hold dækker over børn, unge, voksne og seniorer, som for eksempel pilates, morgenmotion, jiu-jitsu, motionsboksning, BJJ, og ligeledes tilbyder vi krav maga, kendo, muay thai, samt mange flere forskellige stilarter. Der vil både være mulighed for fitness, kampsport, yoga og meget mere. Ligeledes vil der være masser af mulighed for at hygge i vores loungeområde. Kom ud af din comfort zone. Alle kan være med og er hjertelig velkommen. Så vi ses i Shiokan.